velkommen til denne video. Inden videoen starter, skal jeg bare lige fortælle, min mic den fucker helt vildt, så min stemme er ikke som normalt ville være. Den er helt anderledes lige nu. Og i dag, der skal det handle om Gulddrengen og en sang, Se mig nu. Og lad os simpelthen bare starte videoen. Og her stopper allerede videoen. Han sidder og ærer en hund i fucking 5 sekunder af hans musikvideo. Uden det sker noget andet. Det er simpelthen de bedste 5 sekunder i mit liv. Eller ikke. Okay. Nu stopper du fandme. Du har 2 uger på. Det er sgu da fucked up. Hvorfor kun på den ene arm? Starter videoen endelig. Sig en fed start. Med at filme en dør i din start af videoen. Det er den bedste intro ever. Der er gået hele 21 sekunder. Har han ikke begyndt at synge endnu? Top Gun kører 6 liter, Gulddrengen kører 10. Altså, nu går jeg ud fra det vodka, du køber 10 liter af. Men hvorfor lige så meget? Du kan jo ikke drikke, det kan du ikke drikke eller hvad? Altså sådan, du giver det til nogle damer eller hvad? Emil er gået kold, han er allerede is. Og hvad så jelly, champagne du kan drikke. Gulddreng han vil hellere have modeller på sin pik. Jeg tror alle vil vælge modeller frem for champagne, ikke kun dig. Og hvad med Kid, han var the shit. Ja, Kid, han var sgu the shit. Plejede at lave damer, nu laver han for lidt. Damn! Det var faktisk sygt nok, Gulddrengen. Gulddreng laver penge, og han laver damer. Jeg vil overtage spillet, så jeg lægger planer. Hvilke planer ligger du? Vil du overtage verdensherredømmet eller sådan noget? Bare se mig lige nu, jeg ser mig lige nu. Ja, jeg ser dig. Og ved du hvad jeg ser? Jeg ser en stak lort. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Nej, det skulle da ikke svært at gennemskue. Du er en voksen mand med så lavt selvværd, at du går med fake gulure, solbriller og hættetrøje hele tiden for at virke fucking sej. Men ved du hvad? Du er ikke sej. Se mig lige nu, jeg ser mig lige nu. I prøver at følge med, men jeg er så svær at gennemskue. Jeg vil ikke sidde på en bænk, ligesom Bentner. Get fucking Rick Bentler. Klatretøsen skriver til mig, at hun venter. Casey siger, han ikke har sovet i et år. Ja, det siger han jo. Men det passer ikke, snakket med hans mor i går. Okay. Så siger vi det. Og hvorfor sidder du og nikker, mens du siger det? Mor i går. Hun sagde, at han er doven. Sagde, han sover længe. Går for meget i byen og bruger for mange dumme penge. Og hvad så? Det er sgu da ikke dit fucking problem. Jeg tror fandme også, jeg snakker med din mor. Og hey Top Gun, du troede I kunne nå det, men nej. Der er bare ikke nogen piger, der vil i kongens herre med dig. Nej, det var der ikke. Men det skulle heller ikke nogen, der vil gøre med dig. Nej, det er synd for dig. Christoffer med dine slå op. Jeg ved godt hvorfor. Ja, luk nu på røven. Tak for at I så med på denne video. Det gør mig pisse glad. Skal vi ikke se om denne video kan ramme 5 likes? Det vil i hvert fald fucking fedt. Og men jeg vil bare lige sige en ting, inden vi slutter videoen ad. Husk, alt det jeg siger i den her video, det er kun min for sjov. Intet der skal tages seriøst. Jeg kan faktisk godt lide Gulddrengens video. Jeg har endda liket videoen på YouTube, så no hate. Jeg kan ret lide den, det er bare for sjov det hele. Tusind tak for at se med. Husk, 5 likes, det gør mig glad. I må have det godt til igen.